Velkommen til. Dejligt at se dig. Det her det er vores lille grusæt i 3 liters spand. Det har fået en lille opgradering, så det nu kører på halmpille i stedet for snittet halm. Yes. Og I kan se, der er et par spande her, der er fuld gang. De er ikke helt udviklet, men det er fordi, det var lige i dag, jeg havde tid til at lave den her optagelse. Så det bliver sådan lidt den her gang her. Yes. Vores grusat består af vores 3 liter spand, en vejledning og nu halmpille og mikrobordtape. Og selvfølgelig noget mycelie. Det har jeg lige der. Det mycelie, du får med, hvis du ikke bestiller andet, det er jo ganske almindelig gråbrun østershat. Yes. Sprit af, gør rent det sted, hvor du skal arbejde. Sprit hænderne af, eller tag handsker på, det som jeg har her. Jeg har et lille sort, så det sviger ret godt med spritten. Men åbn posen, og myceliet ned sammen med halmpillerne. Og ryste. Så har jeg lige taget en lille spand her. Du kan også tage en skål derhjemme, det er lidt nemmere. Således der. Og så skal vi have 1 liter vand ned oveni der. Og det har jeg lige her. Således der. Vi åbner posen med mycelie og halm. Og kommer 1 liter vand ned i. Det er ganske almindeligt vand fra vandhænen. Det kan være koldt, eller det kan være lidt lunken, men det må max være 30 grader varm. Ellers så slår vi med sig lidt ihjel. Ja. Således der. Så skal det lige stå og spulme op, eller halmpillerne skal i hvert fald. Og det tager lige et kvarter 20 minutter. Og hvis vi lige er lidt heldige, og det er vi, så har jeg en lige her, som er klar. Vi ryster lige en gang for at løsne op halmpillerne, således der. I mellemtiden med at den her den står og trækker, så kan vi jo også lige rengøre vores spand. Og jeg vælger at lige spritte den af her og låget også. Man kan også vælge bare at skolde den med vandet fra en elkedel. Således her. Så fint. Så skal vi have vores mikrobordtape på hullerne, som er. Der er 2 huller i spanden, når du får den. Og så sætter vi mikrobordtapen her. For hullerne. Så er vi sådan set klar til at sætte vores grusæt i gang. Og jeg tjekker lige, at spritten er nogenlunde fordampet hernede fra af. Så skal vi have fat i vores grusubstrat, så jeg spritter lige af igen. Du behøver sikkert presse det eller mase det sammen på lige en lille smule, så er det rigtig fint. Så er vi lige ved at være der. Det er ikke sikkert, at der er plads til det hele, men så kan man jo lige gemme resten til noget andet. Sjov ballade. Således. Og jeg sørger lige for at holde kanten ren her, inden jeg sætter låget på. Fordi at, som vi kan se på den her, jamen, den er nærmest skubbet låget af, og på vej den vej ud. Det må de også gerne, men ja, det er ret lige at have styr på det.
Således, så er den klar. Placeres 14 dage i 3 uger et lunt sted, gerne med 20-24 grader. Så har mycelet udviklet sig i vores hallenpiller her, og den er klar til at give svampe. Så placerer vi den et sted med en høj luftfugtighed, og det er over 55% luftfugtighed. Og så vil svampen begynde at komme ud. Om du sætter den udenfor eller nede i kælderen, eller du har den almindeligvis i køkkenet, det gør ikke spor. Bare hold øje med luftfugtigheden. Og når svampene begynder at komme ud, jamen, så er det bare med at holde luftfugtigheden oppe. Og det kan man jo gøre ved hjælp af blandt andet en vandforstøver. Yes. Der er flere løsninger på det. Men god høst. Tak fordi du så med. Og tak for nu. Hej.